Mit navn er Kilian Braunsdorf, og jeg er regional CEO hos FAERC. Vi er drevet af et formål og et ønske om at gøre en varig forskel. Mit mål er at bidrage til at løse udfordringen med plastaffald, så når min søn, som nu er 10 år, fylder 18, kan jeg med stolthed sige, at vi har gjort en forskel. Vores mission er at opnå ægte cirkularitet i fødevareemballage. Vi tager fat på 3 store udfordringer: reduktion af plastaffald, konservering af fødevarer og reduktion af CO2-udledning. Ved at forlænge fødevarernes holdbarhed hjælper vi med at bekæmpe madspild. Vi genbruger også emballagematerialer til fødevarer og forhindrer, at de ender på lossepladser eller som affald. Vi er stolte af at være verdens første integrerede trade-to-trade genbrugsvirksomhed. Som den eneste udbyder af omfattende genanvendelsesløsninger i stor skala til gryder, kar og bakker leverer vi en komplet cirkulær genanvendelsesløsning. Gennem mekanisk genanvendelse reducerer vi CO2-aftrykket fra vores emballage betydeligt og støtter den globale indsats for at opnå netto 0 emissioner. På vores 2 genbrugsanlæg omdanner vi brugte fødevarebakker til nyt fødevaregodkendt materiale. Vores anlæg, CIREC, der ligger i Holland, er det eneste PET-genbrugsanlæg, der er i stand til at behandle brugte post-consumer fødevarebakker fra affaldsindsamlere, sorteringsanlæg og kunder i hele Europa. Dette genbrugsmateriale bruges derefter til at fremstille nye fødevarebakker på vores produktionssteder, hvor vi opretholder strenge standarder for fødevaresikkerhed og andre vigtige funktionelle egenskaber for vores virksomhed og kunder. Alle vores kunder er enige om, at fuldt bæredygtig, cirkulær emballage er afgørende. Vi skubber konstant til grænserne for, hvad der er muligt, og sikrer, at vores løsninger er både omkostningseffektive og bæredygtige. At afbalancere kundernes forventninger med bæredygtighed er afgørende for os. Vi mener, at disse mål går hånd i hånd. Men der er udfordringer. Lovgivningen i Europa er kompleks og inkonsekvent, hvilket gør det svært for kunderne at navigere. Vi er fortalere for regler, der virkelig fremmer cirkularitet og forbyder ikke-cirkulære materialer. En anden forhindring er forbrugernes opfattelse. Mange ser plast som mindre ønskværdigt, og cirkulære materialer ser ofte anderledes ud end jomfrumaterialer. Vi er nødt til at vise forbrugerne, at vores emballage stadig er i topkvalitet, selv om den ser anderledes ud. Vi har gjort fremskridt og arbejder på at overvinde de førnævnte problemer. Vi er den betroede partner inden for fødevareemballage, som hjælper vores kunder med en smidig overgang. Hos FAERC tror vi på, at vi kan vise vejen til en bæredygtig fremtid, hvor cirkulær emballage er standarden og affald minimeres. Tag med os på denne rejse.